Undgå en tur i momskarusellen. Langt størstedelen af danske virksomheder følger reglerne for skat, afgifter og moms. Men selvom du driver en ærlig forretning, er der risiko for at blive involveret i svindel i såkaldte momskaruseller. Der er store konsekvenser ved at deltage i momskaruseller. Du bidrager til svindel, og det kan belaste din virksomheds gode navn. Det skaber unfair konkurrencevilkår og gør det svært at drive forretning. Du kan blive ramt økonomisk. Heldigvis kan du beskytte dig mod at blive en del af momskarusellen. Første skridt er at forstå, hvordan den virker. En udenlandsk leverandør sælger en vare til et firma i Danmark. Varen kommer fra et andet EU-land, så der skal ikke betales moms af den. Firmaet sælger varen videre med moms. Han indberetter ikke momsen, men stikker pengene i lommen. Næste firma videre sælger varen og opkræver også moms, men har et meget lille momstilsvar. Du bliver tilbudt en rigtig god handel. Du springer til og bliver uden at vide det led i en momskarusel. Når momssvindlen bliver opdaget, er firmaet gået konkurs og kan ikke holdes ansvarlig. Denne form for momssvindel kan ske i alle brancher og rammer både store og små virksomheder. Du kan læse mere om, hvordan du beskytter din virksomhed mod momssvindel på skat.dk/momskarusel.